forklare, hvordan det europæiske råd er opbygget? Jamen, det europæiske råd, det er opbygget af 28 medlemslande, og her fra Danmark, der har vi Lars Løkke, som repræsenterer vores nation til de her topmøder, som bliver holdt. Topmøderne, de bliver holdt af en fast formand, som hedder Donald Tusk, og han er fra Polen. Og til de her topmøder, der udarbejder vi nogle lovforslag. Ja. Kan du også fortælle mig, hvordan deres indflydelse og magt er? Jamen, til de her topmøder, så udarbejder vi nogle lovforslag, men vi vedtager ikke nogen lov. Derudover så bestemmer vi de kandidater, som skal ind i kommissionen. Ja, og er det europæiske råd demokratisk? Det kan diskuteres, men ja, det er demokratisk. Der bliver stemt om de lovforslag, vi har, og de retningslinjer, som andre europæiske lande skal følge. Selvfølgelig har nogen måske en mindre stemme end andre, og de her retningslinjer, de kan måske være lidt absurde for de lande, som ikke stemte ja til dem, men sådan er det at være med i det europæiske råd. Tak for svaret. Jeg tror bare, at det jeg skal jo. Hej. Kan du fortælle mig, om det europæiske råd, hvilke indflydelse de har? Ja. Det europæiske råd har jo i bund og grund 20 medlemslande, så man kan så tale om, hvor stor deres magt og indflydelse egentlig er. Fordi alle de her medlemskaber, de sidder sådan mange gange sammen i møder, som de vil kalde det, hvor deres formand, Donald Tusk, så sørger for, at det her møde altså foregår smooth. Men det taler alt lige fra våbentilstanden i de forskellige lande til miljøpolitik. Men problemet er bare, at som sagt, at det jo, de prøver på at lege demokrati, men der sker mange gange det i deres møder, at de sidder og diskuterer det imellem sig selv, og så kommer de ikke rigtig frem til en løsning. Men når de kommer frem til en løsning, kan det godt være, desværre, at nogle lande, der vil sige, at det ikke er demokrati, som for eksempel Danmark. Vi har en meget lille stemmeråd, fordi vi ikke er et særligt stort land, og det gør så også, at vi er nødt til at sætte os i det perspektiv, at der kommer nogle ting ind over, som vi ikke kan gøre noget ved. For eksempel vores forbrugsøkonomi på de forskellige steder, og hvor meget kød vi må sælge til udlandet osv. osv. Så der kommer nogle ting, som vi ikke kan gøre noget ved, men vi kalder det stadig demokrati, fordi landene bestemmer det samlet, men hvis du er et mindre land, så kan du have problemer i de her aftaler.